Hvor er det, man drafter henne? Hvad er det, en draft gør? Er det der, hvor man får sådan nogle lånespillere, eller hvad? Så kan du spille med godt hold, inden du bygger dit eget. R1. Draft single player, er det det? Eller draft online? For maximum reward. Draft en trup og begynde en sejrsstime for at vinde pakker, mønter og meget andet. Chat, hvor, man spiller da ikke det her på dansk, gør man det? Det er ligesom, at man faktisk spiller CS og kalder det handsker. Eller bajonetkniv. Deltag med 300... Altså, er det sådan noget gamba, det her? Det er da fuld hazardspil, det her, eller hvad? Det er da fuld hazard. Hvad for en position er god? Der skal være to angriber, skal der ikke det? 4-3-3. Den ser fornuftig ud. Hvorfor er ham der blå? Bruno. Nummer 1. Men de har da ikke god chemistry, så. Altså, jeg er fuldstændig lige med, om det er chemistry der, eller hvad? Fuck, det er Bryne, han er blevet flens. 1. Chemistry er vigtig. Nummer 3. 2-3. Ja, der er fandme langsom ham her. 3'eren, han er da jo mega langsom. Målmand. 2. Det er folk enige om. Chat, det er da sygt nok, jeg er så enige. Hvad sker der for det? Hvorfor er ham der blå? Fordi vi forstår FIFA. Det kan ikke passe, alle forstår det. Champions League-kort. Men hvad tager vi til 3? Okay. Vælg angriberen her. Fuck, sat mig. Hvad er det der for et... Fuck, de der kort der, de ser, der skulle have booked ud. 1'eren. Hvorfor fuck er det der nu grønt? Er det 5? 5'eren til bedre. Salar! Men der er ikke nogen af dem her, der har noget chemistry. Altså, er vi ligeglade med chemistry, eller hvad? Er det bare sådan, jeg skal forstå det? For det er noget af det, jeg godt kan huske. Vi lavede kemi til sidst. Men er det ikke noget med, at de spiller på samme klub, eller på samme land, eller sådan noget? Nummer 2. Hvor fanden... Skal vi have Mike i Mæle, eller hvad? Jo, lojalitet til Mæle der. Let's go. Okay, og så skal vi så ned og have bænken her, eller hvad? Der er der godt nok ingen kemi, er det det? 2-4. Det er bare, hvad der fylder mest i chat, der får sin vilje. Jordi Alba. Jamen kan jeg da godt huske. Jesus. 5, skriver folk. Walker. 1 eller 2. Det er der fandme blandet, den her. 5 er også god. Stav 5. Nu er jeg ikke så helt meget styr på fodbold igen, men jeg går ud fra, at England lige spiller sådan rimelig godt, så jeg er ude for chemistry, så er det der med at sigte efter lidt englænder. Er det ikke det? 4. Okay, chat, nu er jeg retard her. Men er det der et kinesisk flag, eller det er vietnamesisk flag? Ja, det er Kina. Sovjetunionen. True. Nå, hvad fanden tager vi? Tag 3. 1 eller 3. Det der, det er også en engelsk klub, er det ikke det? Jo, lad os tage ham der. Ligaen, er det den i bunden? Nej, det er holdet. Det er den mindre på ligaen. 1 eller 3. Lad os tage ham der. Se, chat. Han er fra Korea. Jeg kan tænke. Nå. 5. Slam the desk. Delaney! Ham har jeg hørt om. Åh, ja. 4. Hawk? Er det ikke 2 eller 4? Det er engelsk, det der. Der er bedre kemi på toren. Messi! Messi! 2. Hvad spiller han? Engelsk også. Ja, det er vildt nok så god, vi er blevet til fodbold, synes jeg. Det er ikke engang spillet 14-15. Der er ikke nogen, der gider at røre danske spillere. 4. Mangler vi ikke en venstre bak egentlig, eller... Er det ikke en 5'er? Well, he's outplayed and outfought him. Is this the moment? Nej. Nej. Der var da lige ved at være noget der. Høj. And he takes it away. Salah. Sæsens. Hvorfor der er rysteri i min controller? Offside der. Nej, oj. Dynamo Fogmund der. Nej. Nej. Yes. And he didn't hesitate. Excellent. Instead of milk. Okay, det fatter jeg ikke noget af det der. Ndombele. Well, the keeper has outdone himself. Wonderful save. Nej. Vi begynder at blive lidt for presset det her. Nej. Kom nu. Ja. Nice way. Jeg føler, det lækker rigtig meget. Nej, det er fuld koncentration. Nej. Det kan ikke være så stor forskel. Har den bare så dårlig Wi-Fi-forbindelse, den der PlayStation 5 der?
Ej, hvad kan man gøre? Ja, nej! Så, det er nu. Nej, ej, jamen for helvede. Jamen for helvede! Hvem er den til, Dynamo Fuckmund? Hvad sker der for deres forsvar? Bare er så fucking presset op. Nej. Bro! Ved du, hvor sej det er? Jeg ved godt. Fucking leger med dig. Er vi ikke enige om ham, der jeg spiller imod? Han har også lige draftet første gang. Han leger jo med dig. Er det ikke full draft, du spiller? Jo. Det giver da ingen mening, hvis det ikke er hans første gang, det der. Han har spillet før, ham der. Retardation. Har han tackle der? Ja. Det er hans første kamp i draft, men han har jo spillet før. Så. Jamen, hvorfor er det, han spiller lige bare har granitfødder, der bare kan vende om sådan der? Mine spillere, de bliver rullet midt over, mand. Tryk trekant. Hvad gør det? Ja, hvorfor har han også Ronaldo, mand? Fuck, mon retard. Squid Game Roblox. Jamen, har jeg ikke tid til at ændre det der med kameraindstillingen nu? Skal være 17 høj eller hvad? Er det en forlige klang, at jeg skal begynde at spille FIFA? Nej. Kæft, han skal bare spille sej, ham der, hva'? Kæft, han har det sjovt. Hvorfor er det også, man møder sådan en tryharder? Hvad fanden blev der af Ilo? Skal have en pris af det nu. En pris for at stoppe med at spille FIFA og spille C i stedet for. Hvad? Hvorfor er mine spillere så lave, mand? Jeg drikker ikke nok havregrød. Jamen hvad er den skifter? Du spiller helt forkert, den her. Oh my god! Anti det spil her. Hvorfor skal jeg spille det her foot draft? Det er da fuld lort, hvis det er folk, der slet ikke har noget ILO eller noget som helst. Det giver da slet ikke nogen mening. ILO? Jamen er der slet ikke noget skill gap eller noget som helst ind med Messi? Hvorfor er det, den pauser kampen? Hvor skal Messi hen? Skal han op til... De Bruyne. Hvordan er det, han laver alle de der finter og sådan noget? Det er bare sådan noget jetpack-snydekode combo, et eller andet sjovt, han bruger. Messi. Ja. Messi. Ej, jo! Altså, er det noget, man godt kan risikere at score på det her, chat? He gets it over the wall using the inside of his foot. He gets very little no movement on the ball. Gik igen. Så der er altså comeback tid, chat. Ja, ja, kom nu. Nej, men for helvede, hvor er det du? Det er den forkerte spiller, der går efter bolden, mand. Du skal ikke tro, du er noget, mand. Kom her, hiver dig fucking trøjen, mand. Hiver dig i krav, hvis det... Hvad fuck sker der? Jeg kan ikke engang finde ud af at spille til en rigtig spiller, mand. Hvad fanden er det for noget? Det er da ikke særlig intelligent, det spil her, hvis den ikke kan se, at det er ham, der er den anden. Okay, slap af i fuck mund. Mine spillere, de glider rundt, mand. Ej. Jamen! Hvad er det, du spiller til, mand? Har du da ikke øjne i ansigtet? Er det det, der sker, når de ikke har god chemistry, eller hvad? Det er sådan noget, som de sådan snakker to forskellige Discord-server-sprog. Det er også forbindelsen. Det lægger sådan nogle gange. Hold L2 ind, når du takler, hvad det er. Hvorfor er det ham der, den blege fis, men han løber hurtigere end mig? Nå, man, I løber for noget at score et mål, det er fint. Aftensmad, nu skal I tænke på mad, chat. Får jeg også spise pommes nu? Hold op, chat. Hey, Jacob, du er seriøst min yndlings FIFA-streamer, du er så god. Tak for det, sønner. Du er også min yndlings LoL-streamer. Du var den eneste LoL-streamer, jeg nogensinde har set. I mere end 10 minutter tid eller sådan noget. Specielt til robot eller havregryn, så er der minus opvæst 200 IQ. Du er ikke så mange LoL-streamer. Der har du en point. Der fanger man godt nok lige et sted, hvor jeg ikke kan bunde. Jeg kan faktisk hellere se at spille LoL end det her. Det er da god nok content, er det ikke det? Du vil ikke give en pris, GG. Men jeg vil gerne spille... Hvad er der, Massi? Altså, okay, Massi, nu er jeg nødt til at blive enig om en ting her. Er det fordi, du gerne vil donere penge? Eller fordi, du gerne vil have, at jeg lader være med at spille FIFA på stream? Hader FIFA. Men det synes jeg, det er lidt forkert motiv. Hvad fanden er det her?
Nødt til at hjælpe din ser nu, hvor de er broke. Altså, det er et pakke, jeg kan bruge altid med et team, det her, eller hvad? Altså, jeg tænker, vi kan egentlig godt lave et meget fint hold, fordi vi har jo startet ud med nogle penge in-game-spil-klub. Der har vi troben. Nå, det er fordi, jeg ikke har pillet ved dem.